så tænkte jeg lige på, hvor mange af jer har taget en ged med i dag, faktisk. Er nogen taget en ged med? Så er næste spørgsmål. Har nogen taget deres far med? Prøv lige at høre. Hvis nu jeres far er mega stærk, og det siger han garanteret, at han er. Nej, prøv at høre. Det er også okay, man behøver ikke have nogen med. Men hvis man nu har en stor, stærk far med, der kan sige som en ged, så skal man op på skuldrene af ham. Der er ikke der nogen stærk far med, der kan sige som en ged. Det er da mega nede end det her. Ja, men han skal måske have flere på skuldrene. Det er selvfølgelig lidt svært. Og piger, I skal komme over til mig. Fordi det er faktisk historien om en, der hedder Klods Hans. Kender I Klods Hans? Drenge, prøv at høre. Ja, skide godt. Og ellers så skal man bare være en dreng, der siger som en ged. Ja, sådan der. Man kan godt lige sætte sig op på trappen og sige som en ged. Og I tror, I siger rigtig meget som en ged. Og piger, vi sætter lige håret, ikke? Fordi vi er prinsesser. Og så drar vi lige, at vi holder lige ud i kjolerne. Og så drar vi lige afsted. Prinsessepiger, er I med mig? Er I med, piger? Er der nogle gæder, der siger bøde eller noget? Okay, godt sådan. Prinsessen skulle have en mand af fin og alder for næste sand. Og kongen bygde ganske land. Ud til slottet, den som kan. Og de red afsted. Og Klods han fulgte med på geden, som han lånte af sin fader. Prinsesser, nu kigger vi lige på de her tre stakkels geder. Nej, der er også lidt geder derude. Og så skal man lige se sådan en prinsesse pisur ud. Kan I se sådan en pisur ud? Jeg vidste, jeg kunne få jer til det derovre. Prøv at man skal kigge ud på publikum, og så skal man bare se meget, meget sur ud. Så prinsesse, hvad vil du have? Har du ikke nok at grine af? Du kan få lige hvem du vil have. Piger, nu er det, vi ser virkelig sur ud. Men du sidder bare der og vipper med dine tæer. Piger, kan I lige vippe sådan lidt her med tæerne? Ser ned i gulvet og siger. Er der nogen, der kan huske, hvad prinsessen siger til Klods Hans? Hvad siger hun? Det gør hun nogle gange sådan her. Duer ikke! Så Klods Hans lige skal lige rydde en tur mere derude. Så, skal I med? Kom. Så går prinsesserne lige og står ud med deres kjoler. Han samlede op, mens han kunne have sted. Kravl og lidt ud, og han tog i sin hånd, han havde en søg. Prinsessen hun så, da i Klods Hans lommer lå. Da ville hun straks have ham til at blive. Prinsesser, kom lige herover til mig. Nu skal I se sur ud igen, ud på de derude. Så prinsesse, hvad vil du have? Hvad var det nu lige, vi sagde? Du er ikke! Altså prinsesse, det er meningen, vi skal kunne høre om i magasin, at det ikke duer. Prøv lige at stille lige til. Nu tager vi lige, du er ikke. Er I klar? Du er ikke! Men prøv lige at høre, hvad skete der så? Så kom Klods Hans, og hvad ville hun så? Hun ville simpelthen giftes af piger. Så skal man finde en sød far eller mor, eller et barn, man kender, og så skal man blive gift. Eller nogen, man ikke kender. Eller nogen, man ikke kender. De voksne kan også godt prøve det. Kan vi blive, kan vi blive gift? Ja, det siger vi bare, vi bliver gift. Prinsessen smilte glad og lo. Vi skal på slottet gifte. Og du skal lave mad til mig. Jeg skal vaske tøj for dig. På det høje kongeslot bliver der holdt en fest så flot. Og lad os fejre det i mange dage.
kan smække dig, så må de godt det. Fordi så ser hun faktisk panduer. Altså, bliver I måske lige vildt krammer der? I er jo blevet gift og alt muligt, ja. Sådan der. Hvad blev I også gift? Det er så godt. Jeg er en af de musikere, som udmærker sig ved ikke at skrive ret mange numre. Men nogle gange så kan man jo blive inspireret, og jeg er nogle gange op og hjælpe et amatør big band op i Randers. Og deres formand, han skriver mail til mig. Jeg blev sådan lidt konsterneret over det, fordi han skriver, så underskriver han med hygge, Kim. Hygge, det kan man være, det hedder venlig hilsen, kærlig hilsen, hygge. Jeg synes, det var noget mærkeligt. Jeg kalder ham også hygge, Kim. Og nu skal jeg op til ham igen. Så tænkte jeg, nej, nu vil jeg skrive et nummer. Så jeg har skrevet en blues, der hedder Hygge i F. Så nu er det sådan, at jeg
godt at være i Aarhus. Vi spiller nu en pseudo-tango. Hvis der er nogen, der har lyst, så er der et lille dansegulv, hvor man både kan, der er plads til at dyppe og spinde, og man kan også, ja, der, og der bliver danset for nede i krogen også. Det er en sang, der hedder Halloween of the Heart, og jeg tror ikke, jeg vil sige så meget mere om den i dag.
free, but there's a price to pay. Here for the blink of an eye, so don't look away. Life's a trick, oh, life's a treat. You don't always get to choose. There's a victory and there's defeat, and what you win, you sometimes lose. Time to go and the sea. Let's depart for another Halloween, another heart, another Halloween, another heart. Tusind tak. Nu skal vi en tur til lægen. Vi spiller en lille ting, der hedder Dr. Jack. Helt tosset, mine damer og herrer. Thank you.
summertime. And the living is easy. Fish are jumping. And the cotton is high. And your daddy's rich. And your mom shits good food. So hush, little baby, don't you cry. Thank you.